Lige indtil jeg går op i ringen, så er der mange tanker, der går rundt i mit hoved. En af tankerne er, hvad sker der, hvis jeg taber? Hvad vil mine venner tænke? Hvad vil min familie tænke? Jeg går ind for at vinde, jeg går ind for at dominere ham fra start til slut. Og den her guldmedalje, den skal være min. Det er det, jeg tænker på. Og så lige når jeg tager ind i ringen, så er det bare fuld game mode. Jeg er helt fokuseret. Jeg er nedstiger faktisk min modstander. Har helt sin øjekontakt. Jeg hedder Nicolaj Tatjane. Jeg er 19 år gammel. Jeg bokser i bokseklubben Vedela til daglig. Og ellers er jeg bosat i Vejle sammen med min kæreste. Og går på Rosmo Gymnasium i 3.G. Grunden til, at jeg startede til boksen overhovedet, det var brugt af min storebror og min far. Vi tækkede til at komme med til træning og bare prøve det af. Og faktisk, min far, han har faktisk ikke lyst til, at vi skulle starte til boksen, fordi og det er en hård sport, så jeg forstår ham godt, men jeg startede, da jeg var 9 år gammel, og det er ret tidligt i nogens øjne, men det, altså, det gav mig den her fordel, jeg har nu jo. Min far, han er født i Armenien, ligesom min mor. Han startede boksen også som ung. Han var også rigtig talentfuld. 4x7 sovjetisk mester. Og så han også VM bronze. Hver en led der, og du ved, træne morgentræning og træne næsten hver dag. Ikke? Og, ved siden af at passe sin kost og arbejde og skole. Og det er, hvad det kræver. Altså, hvis du når toppen, så skal du også ofre nogle ting. Og vi tager ikke til alle fødselsdage og alle klassefester, der nu er. Og det kan være, det er svært for vinder at forstå, men sådan er det bare. Og så er der nogen, der forstår det, og derfor man skal have gode vinder jo. Nu har vi heldigvis fået en ordning her i 3.G, som vi faktisk delt op i 2 år vores sidste år. Og nu i 3.G har vi masser af plads til træning og sport, samtidig skole. Så selvfølgelig, jeg bliver ikke ramt så meget, så derfor kan jeg godt gå i skole samtidig og sådan noget. Og forhåbentlig gå på universitetet en dag, forhåbentlig. Vi er en stor familie, vi deler. Vi siger hej til hinanden, og også når vi går, og vi hjælper hinanden. Lige meget om vi er nye eller på landsholdsniveau, det er fuldstændig lige meget. Kammeratskab er det fedt. Altså, vi er en kæmpe klub med mange medlemmer. Der er rigtig god holdånd, og vi vinder alle taber. Vi er overhovedet højt op. Det store mål der, det er OL-medalje. Det kan godt være, det ikke skal i 2021, men så er det 2024. Og der er ikke tvivl om, vi får medalje til Danmark. Som amatør, så er det øverste, du kan nå, og det er det, vi arbejder uafbrudt på lige nu. Elite Vejle betyder mange ting for os atleter. Blandt andet, jeg husker, at jeg havde nogle skader med skuldrene. Så er det mega rart at komme ind til en professional og få kigget på det og bygge videre på det. Det er noget, Elite Vejle tilbyder til os atleter, for jeg har dog nogle skader, og det var nogle slemme skader faktisk, som vi fik opdaget ret tidligt. Så det er mega fedt, det er det. Altså, et råd, jeg kan give er, at du skal bare lære at fejle. Altså, lære at fejle, og så bygge videre på det. Jeg har fejlet mange gange, og så lært af det. Det er lige meget, om du taber en finale, eller det en finale, eller hvad det nu er. Lær at fejle, bygge videre, altså også indrømme sin fejl. Det er det, der går ind til en mester, til en champ.